Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi med Billy. Og vi fandt ud af, at man kan simpelthen stack de der Fireflies. Dem kan man stack til 6 nu. Det fandt vi ud af sådan midtgame. Og så tænkte vi, hvor mange af dem skal vi måske lige have med til, sådan, til Final Circle. Og se om det kunne være meget rinere. Så vi kører sådan med lidt et maniac loadout i det game. Og så altid bare nogle gode games generelt. Ja, så de får nogle clips af her. Han er begivet sig selv, den ene marauder. Ja, det er sådan. Han er nok. Hello, I'm bot. Hello, bot. Hvorfor er han på en sniper? Hvem spørger han, han er en bot? Der land, støtter en marauders ned i huset. Nej, de lander bagpå. Hvor fucker der på mig nu? Ej, jeg er så forvirret. Hun er død. Det var jeg også. Det er fordi, der blev skudt over det hele. Jeg kunne ikke finde, hvad der var hvad, men jeg synes, der var meget. Nå, jeg tror, det er meget rart til sidste nu. Ja, det er der. Fint nok. Se, de glemmer lige det duos, det her. Det er ikke kun mig, jeg skal gå efter. Jeg launcher lige. Bare lige sådan en dig på Razor. Det gør de ikke. Nej, det er fint. Hej, venner! Der kan jeg være lidt træls i en lang periode her. Og han er dinget. Han er dinget. Han er dinget. Hej, getting in. Så når man er i et køretøj, der er kommet sådan en tanke på mappet. Jeg ved ikke, om det er fordi, man kan sådan få dem til at få mere liv igen, eller hvordan det fungerer. Det er til, når bilerne kommer. Det kan godt være. Jo, det er det nok. Så. Nej, fuck it. Den... Hvad var det nakket? Min RPG! Kom tilbage! Og så skrider den bare. Nej, jeg er nødt til at tage på nogle frække ting. Sorry. Jeg smider med SMA'er. SMG'er. ASMR. Det er ASMR. ASMR. Jeg ramte ham der, ikke? Hvor er sådan? Imponerende, spændende strat, du lige kørte. Jamen, jeg ramte ham to gange, men det skadede ham ikke. Hvorfor gjorde det ikke det? Jeg kunne ikke se, at du ramte ham. Jeg hørte den der pshhh, mens jeg ramte ham, men den skadede ham ikke. Tæk dig godt, min rammerskib. Jeg er nok den ene. Modsætningen jeg er nok den begge to. Så jeg sigtede godt. Ja, hvor ramte det godt? Ja, også det. Jeg tager nok min fejl. Ja, nok. Okay, det var godt, du lige redde mig. Var der et midtkit? Ikke lige her. Jo, det var der. Okay. Lige for mig. Okay, ja, jeg så det bare ikke. Jeg så lige for, at han ikke lov til at bridge. Der satte den ikke i den væg, jeg regner med. Nice. Hvad betyder det? Myrelse? Okay, det er det, man skulle sige. Mm-hmm. Man skal sige navnene på dem, man dræber challenge. Indtil der kan komme en anden russer. Ja. Ham. For sådan siger man en russer. Ja, det gør man. Ja, okay. Man siger uno, det er godt. Et eller andet, hvad fanden der er, de synger. Ja, Crash Bats. Nej. Og der er også sådan... stop! Der er bare en der suicide. Det er lige lidt sådan noget loot fra Marauders. Gør det ikke? Nej, det er Launchpad også. Nej, det gør det ikke. Er der mange mere? Det er Måske det er en bot. Måske det er en bot, der håber. Jeg tror, det er... Nej, det er det ikke engang. Jo. Næh. Altså, det er en lama. Men... Hvem har åbnet? Jamen, det er nok en bot, så fordi de er jo i den til tingene. Ja, enten det er, så har Marauder landet på den, men de skal ikke lande der. Fordi så har den der cube der. Ja. Ja. Ingenting med shotgun i dag. Ja. Skaldet hende her. Jeg har heller ikke mit andet skud. Nå, de har kits. Ja. Det er ligegyldigt, hvor vi skal hen. Hvor vil du hen dø? Jeg vil til Holly. Vi skal dø i Holly. Ja. Jeg har to på mig. Ikke nok. Nå, men det er dig. Jeg tror måske, det er AI's. Nej. Nå, okay. Og jeg skår det sådan frem og tilbage her, for og så skud et skud i gang. Ej, det går ikke. Jeg ved ikke, om du er AI's. Der er en mini der. Wait. Hvordan fungerer den der upgrading der? Det vil jeg gerne. Bare kast den. Fanik. Han er hvid. Han er 1 HP. Han er nok. Jeg synes, det var lidt racistisk sagt, det der. Wow. Du jagter ham, fordi han er hvid. Wow. Op på huset. Åh, gud. Op på huset. Han ramte.
Han ramt. Han ramt. Du ramt. Han ramt. Okay, det er så når den springer, den skader, så skyder lige på ham, så skader den ikke. Det var ikke markeren til. Nej. Oh, okay, jeg... What? Ramte jeg ramte ham 120. Au, jeg brænder! Ja, forkommer det. Åh, jeg kan snakke ham der lige med. Nej, okay, det, du kan bare skyde ham i ryggen. Det er også... Det er egentlig også lige sådan en... Nej, en lige om banen væk der. Ja. Men hvorfor kan jeg se, hvor han er henne? Det er fordi, jeg ramte ham med den der flere gange, tror jeg. Han... Jeg kunne det. Der ramte jeg ikke lige. Åh, fuck, han er min buff. 30? Okay. Ja, de andre jeg har jeg stadigvæk. Ser det ikke, ja. Du kan få åbnet begge sider, men ja. Ja, det er lige meget. Det ser jeg ikke. Hvor worldcardet er henne? Nå, den ligger her. Found it. Giv det godt. Ja, også drop her. Der er også folk her, tror jeg. Der har været ild, og det er nyt ild. Han har 1 HP. I den boks. Han skal dø til den her. Brænder han væk. Okay, de er en, og de er samme skin på. Okay. Ja, nu brænder han. Brænder han. Han er vild, ham der, så... Han smakker hans lidt. Han er også laser. Han er nok ham der. Det er ham der også. Nice. Det er bare bots, tror jeg. Nej, det er det ikke. Han er på meget dårlig. Han vil love ham derovre. Ja, han er nok. Jeg har ingen FPS her. Han er derovre. Så det er... Det er lidt ærger, at han kan se mig der. Ja, han... Der er en, der er længere nede. Ja, der er to deroppe. De er på hold. Den er Kraken. Okay. Han har 1 HP, så jeg har ramt ham 5 gange, men... Han healer. Og den sidste. Men hvor blev ham hvor den anden? Hvor fanden blev de an? Der var jo en, der var selv. Ja, yeah. Når kan du ham den anden også? Ja. Nå, for fanden. Hun døde lang tid siden. Nå, okay, jeg tror så, der var 5 tilbage. Okay, fair nok. Din stær begyndte lige til at brænde. Jeg tror, du bliver ramt lidt med. Hold lidt. Ja, men det er lige meget. Ja. Ja, den er sprang for mig. 1 HP. Ja, men jeg har også 1 HP. Og de begge to. Hun er cracket af hende igen. Hun er ramt. Nice. Nej, men jeg bygger. Hun er cracked igen. Hun er død. Krakker lige et hele tiden jo. Jeps. Er det blevet nat nu? Jeg kunne se Firefly. Ja. Du holder en flopper. Nej. Jeg kan have Fireflies. Der er altså vildt mange. Sygt mange. Ja, men det er også det. De tager spawn raten op. Hvis den er en af dem, så er der som regel 3-4 ved siden af. Ja, der er 500 her. Det er mange. Jeg holder vildt mange af dem nu. Kan man altid på det? Du kan holde 3. Nej, jeg kan holde 6. Kan man jeg det? Er på 6 lige nu. Det vidste jeg ikke. Okay, stakker til 6 nu. Okay, fedt. Så smider jeg min SG. Jeg skal ikke bruge den her. Hvis du holder bare alle sammen. Okay, jeg har 12. Ej, der er så fucking mange. Jeg har 10. Der er lige 2 mere her. Jeg skal smide min minis. Nå, nej. Altså, hvis du samler dem op, så kan du komme tilbage til dem. Du bruger nogen. Jeg har 4 mere her. Okay, fuck det. Jeg tager 18. Jeg ser ikke noget healing lige meget. Vi har 18 hver. Hvad er 18 plus 18? Okay. Det er 36. Ja. Der er... Ja, dem skal vi ikke lige waste dem på. Jeg havde ikke noget, det er lige meget. Og mange stings. Og de har også flere fly. Oh my god. Og de har stings også. Så jeg tager stingsene. Oh shit, okay. nej. Du har nogle AR-skudder. Ja, tak. Nej, ikke nogle AR. Du bare sidder og prøver at vente, og så til sidst, så bare kast. Jeg kan kaste 18 med Fireflies på dem med 4 stings. Ja, det er... Ja. Vi skal sidde og gemme os, så vi ikke bliver pushet. Godt så. Hvor er der en pushkin? Nogen hen ved Catty Corner, der stadig giver. Okay, der er en helikopter. Den skal vi lige blive spottet af. Vi går lige ind i huset her. Ja, nemlig. Uden de ser os forhåbentlig. Nice. Her sidder vi fint inde. Jeg er død der. Woohoo! Ja. Det er lidt mærkeligt rum det her. Der er både noget Halloween-pynt, og der er noget julepynt. Der er nogle teddy bears, og... Det er sådan et lager. Halloween, var der en lille spøgelse? Mm-hmm. Der var et lille spøgelse. Kan du skyde kæderne? Der, nu er der ikke en pynt. To af dem. Ja.
Hvis du ikke er tvivl om, vi var to af dem. Ja, det er bare... Jeg ved godt, hvordan det fungerer. Jamen, det er noget, hvad du tænker. Vi er faktisk godt på... 3 af dem. 1, 2, 3, 4, 5, nå, vi har... Vi er 7. Okay, så er der en tilbage. Så det er nu, vi skal gøre det. Ja. Det du siger. Nå, fordi du holder dem i hånden. Ah. Ja. Ja, det er derfor. Så skal jeg ikke holde dem i hånden. Jo, det er derfor. Nu er jeg Simon. Jeg er ikke vant til det der jul endnu, okay? Nej, heller ikke. Der kommer alt det hele tiden. For der er to vest for os, og nogle nord for os. Men skød det ikke lige? Jo, det var nord, så tror jeg, der er nogen oppe vest på bakken, der fightede før. Ikke lave en lyd. Godt. Det er ikke til nu, skal du ikke danse med det. Jeg vil bare lige hoppe op, så jeg kunne se. Det må man godt. Ja. Du skal, du skal ikke komme ind, Connor. Jeg tror måske, de er sammen. Ja, yeah, okay. Godt, han går. Nej. Nej. Han kan sgu lukke noget. Du skal ikke herind. Men så får han sgu... Han åbner lige op til mig, det kan jeg ikke lide. Der er vi nok nødt til lige at rykke os. Ja, men sådan nok lige har... Hvor rykker vi os hen? Der er ingen sted, vi rykker os hen. Det er lovende. Vi kan altså aldrig hernede. Kom. Ned under broen. Jamen, nej, der er jeg ikke med. Der er jeg overhovedet ikke lige med. Okay. Hvordan fanden skal vi dræbe dem, hvis vi sidder hernede? Men så må vi, når solen er mindre, så kan vi gå ud og så bare kaste ild på det hele og håbe på, at de ikke lige har healing. Jeg ved ikke, vi prøver også bare frem, så må vi se, hvad fanden sker. Du kan også stænke dem, jo. Det er Scrim. Det er Scrim. Scrim, hvis det var det gamle Fortnite. Ja. Altså, at du skal gøre det. Måske dumt, jeg kunne gøre 3 selv. Nå. Skal vi bare kaste nu, måske? Nej, skal vi lige vente på dig. Hvorfor var vi ret low ground? Ja, og der er en lige her. Han er jo selv. Godt, det var, så vi skal bare lige first ham, fordi så der... Så er der en. Ja, skyde godt. Hvis du har en AR, har du en AR? Ja. Bare så kan du skyde ned, så vi kan komme lidt til dig. Der er en lige her, eller? Lad os lige på op. Oh, ja, det var ret farligt, du lige åbner op. Det kan jeg godt se. Men nu har jeg ikke en skjorte. Det er lige meget. Han døde der, okay. Han døde der. Okay, hvad er planen? Det er pas på de der RPG-skud der. Han er... Ja, det tror jeg ikke, det kommer til at gå. Åh jo. Du har nogle stings op også, tror jeg. Jamen, jeg ved overhovedet ikke, hvor han er henne. Han er... Han er over henne. Han er nede. Ja, fuck for mig. Og det der ild, det spreder sig lidt for langt til mig nu. Han er ramt! Han er ramt igen! Han er ramt igen! Han har 1 HP! Stink! Kan du stink kassen? Stink her! Der er han. Ja. Rammer du ham? Han er her så, derovre. Ja! Ja! Sådan! Jeg tænkte bare, ej, okay, jeg stikker mig selv, så løber jeg bare. It worked! What? Hvor mange... Når du kaster alle dine? Ikke så mange. Jeg tror, jeg nåede at kaste... Kun 6 af dem i hvert fald. Jeg nåede at kaste alle ud over... Jeg tror, jeg kastede 14 stykker. Jeg ramte ham med 3 af dem. Okay. Genialt. Der er 2! Vi lander lige på det hus der. Tag et våben, og så går ned og tager en lag med. Hvor er den anden henne? Hun er foran. Er der også brænder ting af? Nej da. Det gør ham, der sidder derovre. Jeg ramte en 40 gud, men Firefly. Han kommer bare... Okay, no! Den kan jeg lave om i en... så kan man... var der ikke en upgrade station her? Jo. Det er smart. Wee. Hans ven kommer... Nej, det er 2 andre. Jamen, han går nok. En nok fra det andet hold også. Brænder dem. Ramt 40. Ramt 100. Nice. Han har ham, tror jeg, skjold. Ja, det var.
Jeg dør ikke. Jeg overlever alligevel. Men... Der er der en bygning lige siden af. Ja. Fuck op helikopteren. Tak. Han er cracked. Jeg kører efter lige. Hey, fuck, det er svært at se det egentlig. Ja, det er virkelig mærkeligt. Han spiser mig lige. Jeg prøver. Han ramte på, siden, han ramte. Han ramte hvid igen. Kommer Lawson, ja. Ja, han er død. Det gør ham da. Nå, nice. Okay. Fair nok. Sæt. Svøm for fan. Fint nok. Ja, jeg sidder bare i en bus, gør træls. Ham der, han kan se mig. Der er en, der virkelig har et pik over for bakken af. Okay. Bakken. Ja, den er bare markeret. Han er død. Ej, nu begyndte den at blive nat, jeg vil gerne have nogen. Han har ramt 100 mere på hverken. Jeg er træls med en hånding lige nu. Ingen død. Helt løst. Og to tilbage. Au, det ramte mig det der. Jeg ved ikke, om jeg fik den ene ud. Det gør jeg ikke. Jeg ramte mig selv ud der. Det er lidt uheldigt. Han er crack, ham den knocked. Nice. Der er en rød i stormen. Lille smule. Jeg holder ham ude, holder ham ude. Ja, ah, han kom ind. Nej, okay. Det var han ovenpå også. Han er ovenpå, ja. Men han tog med storm damage. Så, so, han prøvede chok chok. Da, det går da meget godt. Ja, når det går dårligt, skal du bare få mig til at gøre den fucking dødt. Okay, og så går det godt. Det er mega smart. Game, og så vinder vi det. Det er mega smart.